Og basketball. Eller noget. Der var også noget. Og så den der knold. Ja. Det er vel en forbrug. Og dernede. Ah, der skal vi ned bagefter. Ja. Yeah. Nå. Ned til bunkeren. Yes. Helt ned til bunkeren. Kom dogs. Der er nogen, der ikke har renset trappen her. Hvad har vi herinde? Et mørkt hul. Ja. Vi går ind i hullet. Yes. Kom Futte, du går først, hvis der er nogle nazier, zombier herinde. Det er bare et maskingeværhul. Ja, der sidder det derinde med en maskinkanon herinde. Nej. Man kan ikke rigtig... Ja, det kan jeg godt se. Man kan lige se røven her. Ja. Ej, hvor spændende. Ja. Prøv lige se der. Det tager tis ud af, så også. Det var nogle små mennesker, der gik her. Hvad er det for det? Flere huller. Ja. Ej, der kan vi gå ned. Fuck. Det var et træls sted. Hvad? Kan man se noget hernede? Jeg lige prøve at se en kamera dernede. Pust. Der var ikke meget at komme tid til. Pas på det her, hold der lidt i. Er der røde brødre her? Ja, det tror jeg. Bare gå. Det går bare stille. Det skal nok hjælpe. Ej, kom ind. Yes. Det er der lys. Slukt. Jo. Kan vi lyse ind her? Der har vi her en spændende ting. En dør. Vi skal have boldsaksen med næste gang. Ja. Godt, det kan vi se noget herinde. Der er noget for godt derinde. For helvede, den var tjørn. Det her, det er de der belægningssten, man har brugt til landings... til rullepladser og sådan noget. Så kunne græsset gå op igennem, og så kunne man ikke se det fra luftfotos. Man kunne stadig køre. Det var stadig køre fast. Så det hedder Clausensten eller sådan. Okay. Ingen lås. Ingen lås, det er ikke nødvendigt. Den der. Hold da. Christian arbejder. Det giver sig ikke engang, vel? Nope. Man må bare ikke komme ind og kigge. Det er det der belægningssten. Det er før, Hvor? Ja. Ja. Og her er hul. Den her bjerg, så man kravler ned her. Ja. Men det er kun et hul. Ja, åbenbart.
Eller også er det fyldt. Eller hvad? Ellers er det fyldt, og så har der været en dør længere nede. Der er dybt her. Det kan også være udluftningen dernede til. Ja, Der er det ude. tænker jeg. Der var en hund. Ja, der var en hund. Men vi skal prøve at runde op her. Prøv at gå en runde. Så er der nassertråd. Ja, men det er nassertråd, det er kold gris. Ja. Det er en anden slags tråd, hvis man kan se det her. Ja, det er ikke rart. Hvorfor siger du, det er koldt gris? Fordi mange anlæggene har været brugt, genoprettet igen, da der var kold krig med russerne. Så snart man var træt af tyskerne, så synes man, at så var russerne fjenden, ikke? Der er ikke meget mere at se her. Der er et hul her. What? Kan vi se noget hernede? Der er flasker. Det er garanteret udluftning. Ja, det er udluftning, det her. Der er også en dør dernede. Altså, Ja, er der ikke? der er Eller et et eller indhak. Du kan ikke komme ned og kigge. Nej. Nej. Der er et indhak. Ja. Her er også et hul. Det var derfra, hvor vi stod. Ja, det er bare den der skyde. Ja. Det skydehul der. Jeg mener, der er sgu ikke noget i udkanten af skoven her. Det er så også bare et fundament. Det er også. Prøv at se. Eller er det et låg? Nej, det er et fundament. Hvorfor er det ikke? Det kan være til lyskaster, hvis der har været en luftskyts her. Ikke forstået. Så man kunne lyse på lydemaskinen om aftenen. Okay. Eller det kan være radiomaster. Men det kunne jeg forestille mig, det derovre var. Who the fuck knows? Ja. Et hemmeligt hul. Et hemmeligt hul og lås på det stykker. Drop! Ah! Det var snyd! Der er et jernlåg nedenunder. Ja. Men det så skægt ud. Kan jeg bare rydde op efter os? Futte! Jeg graver lige efter. Gå din vej, hund. Fus. Gå væk, Futte. Gå away. Damn dog. Futte, gå væk. Det var du. Jeg filmer. Prøv lige at holde hunden, så hun ikke kommer i hullet. Kom her, Futte. Se, jeg har godbidder. Ja, jeg har godbidder. Det var godt. Nej, hvad så, skat? Bunker du? En underjord. Bunker du? Selvfølgelig er det det. Vist det. Ja, hvad så? Kan du komme ned? Spørgsmålet er, at komme op igen. Hvor højt er der her? Pas på, Futte. Væk. Der er trinner alt muligt.
Siger du? Der er trin hernede. Ja, vi kan godt komme derned. Vi kan godt komme op. Skal jeg starte med at kravle ned først? Jeg tænkte nok, de høje her, de var til et eller andet. Hold lige den der. Ja, jeg filmer den. Ja, ja. Godt. Så filmer jeg. Når Christian hopper ned i bunkeren. Fast grund. Ja, det er godt. Hvad har vi hernede? Ah! Der er ikke meget grej her. Hvad er der dernede? Der er et firkantet hul. Og det er det? Det er sådan et skyttehul også. Der er ikke rigtig noget at se hernede. Okay. Skal du have en hjælpende hånd og filme? Nej. Jo. Nej, hvorfor gjorde du det? Hvad? Den er slukket. Jeg skal bare lige tappe på skærmen, den filmer stadig. Okay, så. Kom så, Christian. Må vi se de der mandlige armmuller, du har. Ups. Yes! Ja, det skal vi. På. Så. Bunker forude. Vi skal den her vej. Der står også en gammel pæl der. Kom den der. Er der hul i hegnet her? Der er hul i hegnet derovre. Der er sgu da slet ikke en hegn. Nej, ikke mere. Der er mange række billeder af en gammel vej. Og en bunker. Jeg vidste, den var der. Eller en ruin af et eller andet i hvert fald. Ikke i topstand længere. Nej, det er det ikke. Hun bliver base mig. Jeg kommer her. Nej. Jo. Det er garanteret noget med lidt af en hovedkvarter, men så er det ikke. Så er det bygget op med sten og lidt mursten og... Hvad har vi her? En skorsten eller sådan noget? Ja. Kan du godt lide en? Den anden del af skorstenen er Ja, derovre. der har vi skorstenen over. Og et hul hernede. Se, der har vi flere af dem der. Ja, Nu ved jeg, hvad det er til. hvad så? Der har lagt benzintrumler i, tror jeg. Der har været brændstoflager herude nemlig. Ah. Det er enten det eller bomber. Altså, bomber kunne du godt. Jamen, der blev ikke rigtig fløjet noget bombe noget herude fra. Det nåede de aldrig rigtigt, inden krigen var slut. Ja, men det kunne være, det var det, der var prøvet i den. Ja, det var spændende. Så vi går sandsynligvis i et eller andet gamle tysker indlæggen i noget gamle tyskerhus, observation, et eller andet. Ja, Eller hvad? det kan være hvad som helst. Det var meget fedt. De har fandme holdt godt. De må være lavet af super træ. Ja, men prøv lige at kigge på, hvordan de laver dernede. Der er kommet noget omkring. Ja, vi skal ned og kigge. Vi ser, hvad vi har herinde. Er det toilettet, eller hvad? Ja, det ser sådan ud.
Men det har også været sådan en uden tag på, ikke? Den her store hestesko hernede. Ja, men jeg tænker, at jeg kan godt forestille mig, at de der... jeg tror faktisk, det er sådan nogle, det er de store, som blev læst på flyene. Flykanoner. Altså, jeg tænker, det kan være droptanke, eller bomber, eller benzintønder. Det er fandme mange store benzintønder for så lidt. Jamen, jeg mener, de sagde, at der var 50.000 liter i hvert lager, der var her. Så vidt jeg kunne læse mig til. 50.000 liter, altså 50 kubikmeter benzin i hvert lager. De blev bombet på et tidspunkt, og der gik der noget af det af, og det blæste vinduerne ud, både hvis i fældbale og alt muligt. Det må sgu være gaden noget godt træ, hva'? Ja, jeg er sådan åben deroppe til, ikke? Kan man se det her? Ikke rigtigt. Ja. Jamen det er på videoen for at få det med. 1, 2, 3, 4, 5, 6 styks. Og 1, 2, 6 derovre ja. Også. Så det kunne godt se sådan ud. Men det er jo vanvittigt, det har holdt så længe. Ja. Altså, og det er sgu ikke engang... det er 80 år gammelt. Ja. Det er sgu ikke træ købt hjem og fix. Nej. Ej, hvor fedt. Mm. 80 år gammelt træ. Tysk kvalitet. Kommer til at grine, vel? For det kan ja. Okay, jeg filmer dig, mens du booster. Sådan. Det er sgu ikke nemt at være urban explorer, når man er blevet gammel. Jo. Ej. Men prøv lige at se her. Har vi en til stor hestesko til hest her. Ja. Fuld af ting nede i. Så det andet træ derovre, det kunne jo så godt være de der olietønder og det der bomber. Kunne du forestille dig det så? Jeg havde ikke bombefly herfra. Nej. Man havde kun natjager og træningsfly. Og så havde man sådan noget, der hedder fartøjszone. Det var sådan nogle koblet. Ligesom lagde dynamit ind i bombefly, og så havde man anden ovenpå, og så kunne man smide bombeflyet. Det var sådan noget særligt noget, de havde her. Så det her, det er et eller andet, vi skal ned og kigge. Ja. Det var næsten en. Men så har vi her været bombelageret. Og mere gammelt træ. Skal vi se, om de kunne svejse dengang. Fine svejsninger. Lidt mørkt her. Men det er imponerende, det her træ. Det er så ved at være... Lidt midt af dage. Kan vi komme udenom her? Her har vi haft et eller andet. Et eller andet slags warehouse her i en hesteskoform. Men det har været til at ligge et eller andet, altså ligesom noget, jeg ved ikke om det kan være maskingevær Ja, eller... det er først nu, det er ved at være røden. Ja. Altså, og det er 80 år gammelt. Prøv lige at se det jern der. Ja. Altså. Det er ikke så, at golfen holder godt, hva'? Nej, ikke ødelægge det, synes jeg. Du bliver mærke. Ja. Ja, det er vildt. Ej, det er flot, det her. Blomster. Ja, men vi skal se lidt af hvert, jo. Man også se remmen til huset. Nej, det kan simpelthen ikke passe, det er så gammelt. Det er mega enormt, det jern her. Jeg kan se et hul i jorden med en lem. Hvad har vi her?
jeg ikke helt på. Det skal da ærligt. Ja, der var sgu ikke noget nedenunder. Mega fedt. Og der er en lige foran næsen på os også der. Prøv at den her hesteskoformede fidus her. Vi prøver. Den har vi da ikke set før. Men der er flere der. Flere hestesko tænkes der. Uden noget i. Der er stadig asfalteret. Og en mere. Hestesko. Ja, den er ikke så stor. Opbevaringsplads. Nej. Ingen vand. Der er en til. Eller har vi set den her? Nej. Jo, vi har så. Det tror jeg sgu ikke. Jo, fordi de der... Nej, det er sgu... Jeg prøver lige at kigge op her og se, jeg kan kende noget som helst. Der er ikke rigtig noget at se herinde. Hvad? Jeg er for gammel til. Jeg er for gammel til det her. Så, nu filmer jeg. Så er Christian inde i hesteskoen. Hvad ligger der? En kæmpe rulle af den næsetråd. Okay. Det er kold gris. Okay. Det er sgu da lidt bling, mand. Det er lidt blæret. Hold lidt. Kommer solen ud på. Der sidder de to gamle Urban Explorers her. Ja. Og damper forward. Og damper? Nej, det gør vi da ikke.